Han er blevet her interviewet af TV3-kanten. Men udover Roland, så står jeg også sammen med cirka 10 medlemmer af Vejle Sportsfiskerforening. De var alle sammen, det vil jeg lige have været ude at gætte på. Men en af dem, der er kommet her i dag, det er dig, Arne Rasmussen. Du er beskrivelsesmedlem i Vejle Sportsfiskerforening. Hvad er det, der skal ske med den her udøvning? Ja, lige om lidt er vi i gang med at fordele 8-7 rejder, som vi kører ud til broerne til Vejle Å og sætter bordet ud. Vi prøver at fordele dem på hele årens strækning, så der er størst mulighed for, at de klarer sig. Så det bliver blandt andet, der bliver blandt andet sat ålen ud ved Bindeballet, Toskin, Havning og Halskab. Og det er jo ikke første gang, vi sætter ålen ud. Det er jo sket igennem en overrække. Hvorfor er det det, man gør det? Ja, det er 6. år, vi sætter ål og ur nu. Vi gør det for, at bestanden af ål er alt for lille. Og så gør vi det, fordi vi blev bedt om at være med. Vi vil gerne støtte, så vi kan få et rigt dyreliv og fremme et fiskebestand i vores vandløb. Vi leverer gerne gratis arbejdskraft til den slags projekter. Og I jo, man kan sige, jo selv sportsfiskere, der kan komme ud og fange nogle ål. Er det også sådan, at I kan få glæde af de ekstra ål, der kommer? Nej, vi fanger dem ikke. Når de er modne til at gyde i havet, så søger de ud, og så er det ikke vores, og så er det ikke vores egen skyld. Det handler om at pleje naturen og dyrelivet, og det vi selv fanger er primært havørred i Vejle Å, som er åen er rig på. Og nu har I jo, som du siger, sat de her ål ud i 6 år. Ved du, om det betyder, at der er kommet flere ål i Vejle Å? Det er svært at sige noget om ålen. Men når de bliver store nok, søger de ud i havvandet for at gyde, og det er helt sikkert, at der er nogen, der vil overleve. Men det er nok desværre for lille et antal. Så Peter, du kan nok høre, selvom der bliver sat 35.000 stykke ålønge ud, så er der altså ikke stærkt store chancer for, at de alle sammen overlever. Så er vi ved at gøre klar til åleudsætning. Det er frivillige medlemmer af Vejle Sportsfiskerforening, der er i gang. 35.000 stykker ål skal vi ud og sætte ud. Og TV3-kanten er her også, og de vil tale på borgerlige ord med Arne Rasmussen. Vi kan prøve at gå hen og se. Her kan vi se. Se, nu kommer der nogen her. Det er Flemming, der kommer. Har du ikke været med hver år, Flemming? Jo. Ja. Er det 5. år, vi sætter ud i? Ja. Ja. Hvad siger du? Ja. Det er meget fint. Der er kommet i. Ja, det er også godt, at vi har sådan noget hold til tid. Der er altid en god stemning, når at, mangler en. Vi er. Er det en, du kan med hjem? Nej, men jeg ved ikke, om det er en ål. Nå, Kim Iborg, han er jo sat lidt uro i systemet her i dag. Man ved jo aldrig, hvad den mand, han kan finde på. Så kører jeg ud. Jeg tager det her. Ja. Jamen, jeg skal nok hjælpe. Skal jeg ikke tage ved? Ja, jeg tager lige ved. Så jeg lige... Der er bare lige 3.000. Ja, det er også godt, at vi har så holdt sig til. Der mangler en spænd. Er det en, du vil være med hjem? Nej, men jeg ved ikke, om det er en ål. Det ser lidt bekendt ud. Han er før til de andre. Ja, så er vi herude ved Tørskenbro,
hvor vi skal til at sætte ulleyngel ud. Og Erik, han er ved at... Erik Kring, han er nu ved at tage sine skridtstøvler på. Det er jo nødvendigt. Så vi kan få dem sat ud. Og baljen, kan I se, den står inde i Eriks bil. Og så skal vi have dem hældt over. Men det vender vi tilbage til. Ja, så kan vi se, her er der ål, der er klar til at skal sættes ud. Ja, og så går Erik jo hen med dem, og så kan I se, hvordan det foregår. Goddag! Ja. Så kommer ålene ud her. Lige så stille og roligt. Fint der. Der var de første i skuddet allerede. Ja, ja. Det er fint, Erik. Well done. Så er vi her igen. Og vi sætter flere ud. Erik, som I ser her, Erik, han sætter ålene lige så nænsomt ud. Ser ham. Og de løber ind mellem syvende. Ja. Erik, han siger, at de løber ind mellem syvende. Så de skal nok befinde sig godt der. Der kan ålekraven ikke komme ind. Nej. Nu prøver at se, hvordan de smutter nu. Så er jeg ikke i gang igen. Nu går de ind, og I... Ja. I går ind imod os der. Ja, ja, ja. Og nogen har gemt sig der allerede, kan jeg se. Som I kan se, så er der tilskuere, der synes, det er spændende. Ja. De skal ud og sætte kanoer ud. Ja, så er vi kommet ned for broen, og Erik vil nu sætte nogen ud her, ude ved tørskin. Det er lige så fint, de kommer ud. Ja. Kan I så have det godt, ål? Så klar til næste ombæring. Ja, ja, så skal der sættes ud igen. Det er meget fint. Stadigvæk ned ind for broen ved tørsken. I kan se. Så har jeg ikke været hen og hente igen. Vi har jo spanden stående derhenne. Med den store spand. Og nu skal vi så herned. Nu er jeg spændt på, hvor Erik kan gå hen og vil sætte ud igen. Så har Erik fundet et sted igen, hvor det er godt at sætte ål ud. Så kommer der jo nogen ud igen. Ja. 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 Det er smukt her. Det er smukt her. Det er smukt. Ude ved tørsken. Så sætter Erik ud igen. Ja. Og det er lege på vej der. Ja. Ja. Ja, der er så en, den har det ikke for godt. Nå, nej. Ja. Det er vel skidt. Ja. Det kan ikke undgås. Den skal nok komme til hægterne. Ja. Ja, så er den store spand tømt, og det er kun sidste i den lille spand, som skal sættes ud. Og det gør jeg ikke. Det er en rigtig farlig plante for hest, især heste. Nå. De dør af den. Den er rigtig giftig. Nå, er den det? Ja. Ja. Det er en invasiv art, der kom til landet her i 92. Ja. Nå. Og Bo Levesen har jeg talt med den om. Ja. De har brændt den ude i Kærbølling. Ja. Og Halskær Gods. Ja. Det er en rigtig, den spreder sig i det her år. Helt vanvittigt. Men det er jo da forfærdeligt. Men der kan man jo se igen, altså alt med de der invasive arter. Ja. Ikke? Jeg kender ikke den plante der. Jeg vil jo bare gå forbi den. Engbrandbæger. Engbrandbæger. Ja, den ser altså sådan ud, kære venner. Ja. Og den skal I altså,
Den er meget, meget giftig. Ja. For var det især heste, du sagde? Ja. Det er hesterne. Ja. Og selv i, hvis man slår til hø, ja, og de er tørret, ja, imellem hø, så kan hesten dø af det ved at spise det. Oha. Andre græsarter. Hvad så med køer eksempelvis? De kan tåle det. Hva? De kan tåle det. Nå, de kan tåle det, ja. Men det er jo, så er det jo også vigtigt, at det kun er køer, der går her jo. Men det er det nok også. Men tag jeg det for øre, hvad jeg ikke siger her. For det er, jeg vidste ikke noget om det, så jeg er glad ved, at jeg lige har fået det i. Og mange de tror, at det er den gule blomst, at det er en regnfang. Ja. Og det er det slet ikke. Nej. Nej. Det ser vi rigtig mange, ja, langs vejene. Jo. Vores vejgrøfter. Ja. Og desværre også den her. Nå, ja, det er meget værre. Her har vi et af de nye stryg, der blev lavet her for år tilbage, herude ved tørsken. Og nu sætter Erik sig ud igen. Det er jo sidste hold. Var det ikke, Erik? Jo. Ja. Det var sidste hold. Ja. Og sådan er der fem hold, der er sat ud forskellige steder i Vejle Å i år, ligesom de tidligere seks år. Det er blandt andet ved Ravning og ved Nørreag og ved Godset og ved Kromanden og så videre. Så det skal nok blive godt, og helt nede ved Røde Orm også. Ja, hvad er det nu, der var, du kaldte dem, Erik? Engbrandbær. Ja. Ja. Og nu har Erik samlet en hel masse herfra. Fordi det er noget rigtig giftig stag, så nu lægger Erik det over i skraldespanden. Og det er især heste, men det har vi sagt. Men nu kommer de væk. Det er meget prisværdigt. Nej. Så bliver de sat ved siden af. Ja. Men det kan de også. Så er dagens arbejde gjort. Og Erik er nu kommet af med sine skridtstøvler. Så nu kører vi mod klubhuset. Så vi kan tage en tæt på med en indspand og en lidt mere med en anden. Så er det bare spændende. Vi skal nå op til hende og Anne. Ja, ellers kun her.
nogle ting på den her. Men hvis I har mere op i spanden, kan du bare hælde den der ud. Okay. Jeg kommer med lidt mere. Hvad siger du? Jeg kommer med flere. Jo. Jamen det er det. Ja. Det er det godt nok. Der er godt nok med liv i dem. Ja. Helt sikkert. Ja. Nej, det skulle vi ellers det. Det er da en fantastisk mos, du har hernede. Det sagde han til mig. Hvad siger du? At de skal ned og rydde jægerne. Ja. Men det er jo egentlig en kommune, der skal komme. Nå, nå. Det er ikke nemt at danse. Vi sætter dem bare her alle sammen, fordi der nok som rum. De fordeler sig selv. Ja. Og her har du ikke skarv, jo, vel? Nej. Nej, det er vores problem i Vejle. Og de er slempe, dem der. Ja. Vi ser en gang imellem en enkelt, hedder vi, fiskehajer. Ja. Men jeg har ikke set nogen i år. Nej. De får sgu ikke fat i ålen, fordi den lever jo i bunden. Ja. Det var fint. Er det havløb, vi kan høre? Det er jo naturligt helt væk. Ja, ja. Så er det med havløb, der, så skyder de helt rundt. Ja, de bliver her, indtil de bliver store. Det går over 10 år nu. Så her har vi et rigtig fint sted. Han kommer jo aldrig. Mads Ole, han bor i København, og han har